Okay, Fyr. Godt. Vi skal udvinde opsparingsformen. Opsparingsformen den bruges til at bestemme selvlån på en konto efter et givet termin, hvis man indbetaler et bestemt beløb hver termin. Og det her det er der simpelthen bevis for, som jeg vil gennemgå nu. Og det starter sådan her. Yes, og det ser jo meget forvirrende ud, så derfor vil vi gerne have det her ned i en lidt mere simpel form. Og derfor starter vi med at gange med 1 plus r på begge sider ind i alle led. Og så kommer det til at se sådan her ud. Yes. Og herefter, så går vi ind, og så sætter vi dem her to minus med hinanden. Altså vi tager den her og minuser med den derovre. Og så kommer det til at se sådan her ud. Sådan, står der y, Kæft, det er nok mye, det her. Okay. Og vi begynder at blive presset på tiden. Ja. Det var 2 minutter tilbage. Ej, det finder jeg, det skal man. Okay. Ane. God efterårsferie, når du ser det her. Burde nok have gået ned på min hejlige ting over det. Godt. Det her det ser meget forvirrende ud, og det er meget... Prøv lige at træde til siden, sådan så vi lige kan se, hvad der er. Så derfor vil vi gerne have det her reduceret. Det gør vi ved at udregne parenteserne på venstre side, og så reducerer vi det på højre. Nej, det gør vi ikke. Godt. Det skal vi have længere ned, så derfor hæver vi parenteserne, minusparenteserne, plus bliver til minus, og vi ændrer fortegn. Så derfor kommer der egentlig til at stå alle de steder, hvor der står plus, der kommer til at stå minus, og alle de steder, hvor der står plus, eller minus, der kommer til at stå plus. Skide godt. Herefter udregner vi parenteserne på venstre side, og vi reducerer på højre side. Og så kommer der til at stå det her. Fuck, jeg skriver grimt. 4 minutter og 10 sekunder. Ja, fuck det, så bliver det lige lidt længere. Yes. Og så nu der reducerer vi på venstre side, og vi trækker y uden for parentesen på højre side. Og så kommer det til at se sådan her ud.
Og det var 5 minutter. Ja, han kæft. 12 eller længere. Stop sgu da af, mand. Og herefter, sidste step, så dividerer vi med R på begge sider, og så får vi vores formel, der kommer til at se sådan ud. Hvordan kommer den til at se ud? Ja, det er jo så det, jeg skal opbygge, og det skal stå lige nu. Så det er 1 plus 1 der. Og hermed har vi beviset for opsparingsformen.